Man skal komme og se Saturday Night Fever, fordi at det er sindssygt fed musik. Og man skal komme og se Saturday Night Fever, fordi at Silas og Alban og hele castet rundt om dem kommer til at danse det her fuldstændig vanvittigt. Og så kommer vi til at lave en rigtig god historie til, som handler om at turde udleve sin drømme. Hele forestillingen bliver et stort musikalsk værk, hvor musikken er den drivende faktor hele vejen igennem, og hvor musikken kommer til at tegne stemninger, kommer til at tegne karakterer gennem hele forestillingen. Jeg kan ikke nævne en eneste anden musical, der har så mange verdenshits, og som holder både som musical og på dansegulvet og i alle generationer. Det er altid sindssygt spændende at arbejde med så stort et cast. Så synes jeg, det er en kæmpe fornøjelse, at der er så stor aldersspredning. Så er der nogen, der har haft sin ben i 70'erne, og så er der nogen, for hvem 70'erne det er sådan noget fortidslevn, som man kan kigge tilbage på og have et nostalgisk forhold til. Og så er der nogen, for hvem det er den virkelighed, de er vokset op i. Det glæder mig vildt meget til at få det til at tænke sammen. Jeg håber på, at publikum går herfra med en masse fantastisk musik, en masse fantastisk koreografi, kæmpe 70'erne nostalgitrip. Og så håber jeg også, at det går derfra med en fortælling om at turde gå efter sine drømme.